Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria, og super stort velkommen, hvis det her er din allerførste video, du ser. Jeg håber, du kan lide kanalen. I dag skal vi åbne denne her Squishy Surprise æske med 3 forskellige små squishy'er i, og den er købt i Fætter BR og kostede 80 kroner. Jeg håber, I kan lide videoen. Jeg kommer ikke til at tale så meget. Jeg tænker, vi bare skal sidde og se, imens jeg åbner. Men hvis I kan lide videoen, så husk at trykke på like-knappen og abonner på kanalen. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du synes, det var en lige så fed æske, som jeg gjorde. Og tak, fordi du er dig, og du er en del af kanalen. Og jeg håber, vi ses igen til næste video. Uploader hver tirsdag, fredag og hver søndag, og nogle gange uploader jeg ind imellem. Så det er vigtigt, du abonnerer på kanalen. Men vi ses!